glade for, at du Hvad så? fordi du skal Hvad så YouTube? I dag... Kom Martin nu. Okay, her... Jeg vil bare lige lave den her video her, hvor I skulle høre ham her synge. Puh, det lugter. Jeg har lige slået en brud. Ham her overspillet, han lige synger, så... Hallo, hvorfor en sang er det, du synger? Me and my broken heart. Mike, hvorfor er du FK? Jeg er ikke FK. Jeg lægger. In my pocket. Vi ses YouTube, derfor jeg har problemer med mit internet, så vi ses.